Opvarmning. Som opvarmning starter man med at lunde 50 meter. Derefter tager man 10 sprællevind. Og de to ting gentager man 4 gange. Træningsøvelserne. Først tager vi 30 sekunders mountain climbers, og derefter en pause på 15 sekunder. Efter de 15 sekunders pause, tager vi 30 sekunders høje knæløft, og så 15 sekunders pause igen. Næste øvelse er jump squats. Det gør du i 30 sekunder, og så tager du 15 sekunders pause. Nu skal du så lave 30 sekunders hælspark, og derefter holde en pause på 15 sekunder. Nu skal vi så lave 30 sekunders burpees og 15 sekunders pause. Udstrækning. Den her øvelse, den strækker rigtig godt ud i lægene, og den strækker også akillessenerne. Dem kan man godt blive lidt stive i, når man løber og styrketræner. Det her er en rigtig god måde at få strukket ud i skuldrene og overarmene. Sådan her kan man strække forsiden af lårene. Med den her metode kan du få strukket ud i din musculus maximus, også kaldet ballemusklerne. Med den her øvelse strækker du ud i ryggen og bagsiden af benene. Den her øvelse strækker rigtig godt i baglårene, ryggen og skuldrene.